Mit navn er Martin Kolding Pedersen. Og jeg vil fortælle dig lidt om, hvordan vi går 360 grader rundt om jeres forretning, jeres mennesker og jeres arbejde med data. Og så vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan vi tager det arbejde personligt. Helt konkret skal vi blive klogere på, hvordan vi bruger IoT Analytics til at skabe værdi for mennesker, berige data og styrke jeres forretning. IoT er en af de mest omtalte teknologier med massiv vækst på tværs af industrier. Og faktisk forventer Gartner, at der vil være 20 milliarder tilsluttede enheder i 2020. I Inspire hjælper vi virksomheder med at bringe værdi til IoT ved at samle data op fra enhederne i en moderne og sikker platform og bringe dem videre ud til dine medarbejdere eller dine kunder. Det giver dem konkrete indsigter og gør dem i stand til at komme med forudsigelser og skabe konkurrencemæssige fordele. Arbejdet med data er altså kun blevet endnu mere spændende med IoT. Vi får data fra sensorer i vindmøller, fra ovnen i dit køkken, fra biler, fra tøj på hylderne i butikken og fra den enkelte maskine på fabrikken. Fælles for alle IoT-løsninger er, at data intet er værd, hvis vi ikke bruger det målrettet, men er alt værd, hvis vi forstår at oversætte enhedens output til indsigt. Så lad os stille skarp på, hvor Inspire kan gøre en forskel for jer. Vi er med, hvor vi sammen skaber visionen og hele vejen til implementering af projektet. Og så har vi en stærk proces, som sikrer det bedste resultat. Så hvad gør vi i praksis? Først og fremmest rådgiver vi og hjælper med at gøre din vision til virkelighed. Vi udvælger netop de data, der gør, du får den rette værdi i sidste ende. Og så skaber vi The Digital Twin, altså den digitale version af dit fysiske produkt, som på sigt kommer til at levere helt nye indsigter i din videre udvikling. Og så hjælper vi jer med at udnytte de mange muligheder, som der er i den moderne Microsoft Azure-platform, når data skal ud af skyen og ind i forretningen. Vi tager altså hånd om den arkitektur, der gør os i stand til at afkode og udnytte data i realtid, og som er skalerbar og klar til at møde nye behov. Og så tager vi selvfølgelig også hånd om alt, hvad der hedder GDPR og compliance. I vores proces er vi 100% fokuseret på, at du, dine kolleger og kunder har nem adgang til de bedste løsninger til visualisering og indsigt. Det giver dig de bedste forudsætninger for at analysere og finde nye indsigter i data i fortiden, nutiden, fremtiden, når du vil. Og sidst men ikke mindst er det vigtigt for os, at I rent faktisk bruger løsningen. Som med alt andet er en god IoT-løsning den, der bliver brugt og skaber kontinuerlig værdi. Det skal både være nemt at tilgå og nemt at forstå. Nu ved du lidt mere om arbejdet med IoT Analytics og hvad det kan betyde for din forretning. Hvis du er klar til at komme i gang med dit næste IoT-projekt, så håber jeg, du har fået noget inspiration her.